Rasheen? Yes. Hej. Hej. Tak fordi du havde tid til at lige mødes med mig. I hele hjerten. Tak for haircuttet. Yes, you look good. Det er sindssygt godt. Den er rigtig god. Tak for det. Ja. Nå, men jeg så jo artiklen i Politiken, og så tænker jeg, Q's Barbershop, det er i Vollsmose, og jeg bor i Odense. Ja. Så jeg vil lige forbi og også høre dig. Altså, fordi det her projekt, jeg laver med at samle penge ind, der skal hjælpe børn, der er på flugt. Ja. Det kan du relatere til på en eller anden måde. Mm. Hvor er du fra? Jeg er fra Somalia. Okay. Jeg er født i Somalia, opvokset i Danmark. Jeg kan huske en del af min barndom i Somalia. Så det, jeg kan huske, er en meget rørende historie, fordi at min far var her ikke til stede, og jeg skulle forsørge min familie, så min far han efterladte mig en apotek. Og i Somalia apotekerne, det er ligesom her, hvor man får recepter, så apotekerne, sådan der, folk de ved selv, hvad de skal have, hvis de kommer og skal have et, hvis de skal have et Panodil, og så ved de det. Altså. Mm. Men så kommer det bare pege på, hvad de skulle have, så fik de det, og så indtil vi ikke havde flere medicin længere. Og så det, jeg gjorde, var, at jeg var nødt til at finde ud af et eller andet måde at forsørge min mor, men så skulle hun. Så tænkte jeg, hvad kan jeg gøre? Og så tog jeg en tur på gaden, hvis der var krig. Så, og så gik jeg bare rundt og gemte mig væk fra patronerne. Du mens der var borgerkrig? Ja, mens der var borgerkrig, ja. Men vi snakker om 1993-94, ikke? Okay. Hvor gammel har du været der så? Jeg må have været 8 år, sådan cirka. Ikke? Så men, det der skete, det var, at jeg var meget, meget bange. Frygt for livet. Mm. Samtidig man fik ikke noget mad 2-3 dage. Så tænkte jeg, altså, i stedet for, vi løb til at få pengene, tage noget af pengene, og så finde ud af det, hvordan vi kan overleve. Og så der, hvor jeg en uge senere opdagede, at enten kunne jeg begynde at tage sko af på folk, eller enten kunne jeg sælge smøger. I den alder, jeg var, der var ikke så meget andet forretning, man kunne gøre selv. Eller enten kunne man have noget bord, et brød frem på vejene, hvor man solgte frugt og alt det der. Så valgte jeg at købe en kasse smøger. Det var faktisk smøger, der havde Sportmand dengang. Jeg ved ikke engang, hvorfor det hedder Sportmand. Altså, det er sindssygt, ikke? Det er det helt. Så begyndte jeg at kasse Sportmand. Der var billedet af et hest dengang på den. Ja. Så begyndte jeg at sælge det. Så gik det rigtig godt. Og så begyndte jeg at købe 2 kasser i stedet for 1. Så en alder af 7-8 år, løb du rundt? Ja, gik jeg rundt og solgte smøger. Mens borgerkrigen havde i gaderne? Ja, i gaden. Og så det, jeg gjorde, det var, at jeg så folk, der blev skudt ved siden af mig. For eksempel 2 brødre kom gående fra Vestsomalia, altså på vejen mod byen. Og så står vi altid ved indgangen af byen, fordi at det er ligesom, rutebestationerne. Ja. Der holder busserne, ikke rigtigt? Altså, vi plejer altid at opholde os der, hvor rutebestationerne er. Altså der, hvor busserne kommer og kører forbi. Fordi så kommer der mange udbysfolk, hvor de købte smøger og mad og drikker og det hele. Så plejer vi at sælge vores ting til dem. Så de her 2 drenge, der var udbys, de så rigtig godt ud, havde pænt tøj på. Og så kom der et flok fra et hjørne, og så blukkede den bare ned igennem kroppen. Ikke? På et EK47. Så stod vi heldigvis langt væk fra, altså lidt til den anden side, så det, vi blev ikke kramt, men vi var vidne til det. I så det simpelthen bare? Vi så det, ja. Alle så det. Man kan ikke gøre noget ved det. Altså, det er corruption. Altså, hvis du gør noget ved det, ikke, så der bliver skudt ind. Ja. Og så kan vi se, at det klopsede sammen, ikke? Altså, hvad gør de? De kommer til at tage skoene af og tage ugerne af, og så smutter de bare igen. Ikke? Og så er der nogle tidspunkter, hvor det bare sprøver bombe luft på folk, ikke? Eller nu er der butikkerne, hvis de ikke gider betale med afpresning og sådan noget. Ja, altså jeg kan fortsætte. Jeg kan fortsætte. Det værste ting, jeg oplevede, det var en mand, der kom ind i en by. Så den her gang, vi flyttede til en anden by. Så han kom ind med en kamel i byen. Så ville han gerne sælge den kamel. Men jeg blev om morgenen, jeg blev stå op dengang. Altså det er ikke der, hvor jeg blev sælge smøger. Den her gang, jeg blev samme på poser og aviser. Så jeg kunne sælge videre til forretningerne, så kan det ligge sukker og mel i, så det kan sælges på den måde, ikke? Og så det der blev sket, at mens vi gemte os i en gammel bygning, fordi vi så de der folk, der havde våben og sådan noget, ikke? Vi våbnede folk, så gemte vi os. Og så ham der mand, der havde kamel, de så ham godt.
Og så mens vi gemte det her dreng, de sidder bare lige foran os, vi kan ikke smutte. Vi er nødt til at blive siddende og gemme os, indtil de flytter sig. Men det her jo, det flytter sig ikke, for det har en plan. Mm. Altså de venter på den mand, der havde kamel med sig ude i byen. Så et par timer senere, manden med kamelen vender tilbage med poser i hånden, og der handler ind for sin familie og har nogle penge i lommen, ikke? Og så stopper det ham, og så siger det til ham, ved du hvad, vi sad her og ventede på dig. Du havde en kamel med dig inde i byen. Nu kommer du tilbage med en kamel. Det vil sige, at du har delt penge med. Og så kameler, det var meget dyre i Somalia, kan jeg godt love dig. Så det koster lige så mange penge, som en almindelig bil koster i dag. Mm. Og 70.000 kroner, som er dengang, ikke? Ja. Så det, de gør, er, at den mand, de har taget, de har plukket ham. Altså, de har taget alle hans penge. Alle de værdige ting, han havde på sig. Også det, han havde inden for sine børn. Så siger han til dem, jeg vil gerne give jer alt, bare lad mig leve. Og så siger de til ham, så snakker de sammen, de tre gutter der. Og så siger at jeg er stadigvæk alder 9 år der, 9-8 år. Så siger de, du må gerne gå. Han siger, tak skal I have, jeg er virkelig glad for, hvis I bare lader mig gå. Tag alt, hvad I vil have. De siger, okay. Så da manden er gået næsten 2 meter, ikke også? Ikke 2 meter, hvad hedder det? 200 meter, ikke også? Og det var lige over for vores bygning. Hvad gør de så? De skyder efter ham. De sagde, hvis vi lader ham gå, han afslører, hvor vi er henne, og hvem vi er. Så vi skal ikke lade ham gå. Så skyder de ham. 3 gange. Du falder ned på sanden. Og sanden derovre, det er ligesom Sahara. Så når man falder, så kan man så puste den op. Så vi det godt. Og så skidt der. Kommer de over til ham. Sparker til ham. Og så den ene, han ligger sin AK-47 i øret på ham. Så der er nogle AK-47, der er ikke kun den er spids. Yeah. Ikke også? Så den er ligesom, den er skadet ud. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Så den ligger, de ligger i hans ører, og så skyder det 3 gange. Og så græd vi bare og gemte os, indtil de gik. Og så da de gik, så stakker vi af. Det blev ved og ved og ved og ved. Og det er jo sådan nogle historier, man desværre nok også kan høre fra alle mulige andre flygtninge, der... Præcis, men hvem hører dem? Altså? Jamen det er det. Men bare reducere dem, ikke? Men i hver hoved, du ser, der er flygtninge, der kommer til Danmark, har en historie med sig. Ja, og nogle forfærdelige billeder. Ja. Men der er ikke nogen, der gider at høre på det. Altså, jeg står her 20 år senere, kan fortælle dig det, ikke? Ja.